I denne her video, der vil jeg vise dig lidt om, hvordan du under kunder kan se, hvilke abonnementer dine kunder er tilknyttet. Mit navn er Hanne, og jeg har været supporter her i Economic de sidste halvandet år. Når vi skal ind og se vores kunder og hvilke abonnementer de har været tilknyttet eller er tilknyttet, jamen så skal vi faktisk gå herop under salg, ned under kunder, og så kunder igen. Så har vi et ikon herude til højre, hvor der står abonnementer. Alle dem, der er lidt lysegrå, jamen det er kunder, der ikke er tilknyttet et abonnement. Hvorimod den her, der er lidt mere markeret, jamen der har kunden faktisk tilknyttet et enkelt abonnement. Når vi trykker på den, så kan vi se, hvad abonnementet er. Vi kan se, at der står blomsterservice. De er tilmeldt denne her dato. Næste periode, skal køres, jamen det er ja, 1.7. senere 12. Og så er det, kan vi ellers se, at der er en ektra tekst til denne her ordre eller faktura, vi genererer til ham. Det er herunder, vi ser, hvilke kunder, der er tilknyttet hvilke abonnementer. Hvis der er mere, du gerne vil vide noget mere om, blandt andet med abonnement, jamen så er du meget velkommen til at kigge videre her på vores YouTube. Og ellers så har vi også vores dejlige Ecopedia med en masse lækre artikler.